En garde. Allez! Ja! En garde. Allez! Så, hvem vil have den sidste kamp mod Trine, før vi slutter for i dag? Det vil jeg godt. Jamen, det er godt. Dig der er Sofia, ikke? Jo. Okay. En garde! Allez! Det er godt. Det er godt. Sådan. Prøv lige at høre alle sammen. Lad os lige mødes over i køkkenet. Der er noget meget, meget gerne vil sige til jer, før vi begynder at klæde om. Kom. Hallo. Hallo. Som nogle af jer måske godt har kunne forestille jer, så kunne vi ikke holde på vores Trine her for evigt. Det er Trines sidste dag i dag. Hun er nemlig blevet tilbudt at træne i Heidenheim, og selvfølgelig takket jer. Så i aften, der afholder vi noget afskedstamtam, hvor I alle sammen selvfølgelig er rigtig meget velkomne, ikke? Og smut ud og klæde om. Kom så. Ses i aften. Ja. Men har du så fundet dig et sted, du skal bo? Nej, ikke endnu, men nu kender jeg det jo heller ikke rigtigt dernede, så det er sådan... Ja, men jeg tager ned på mandag sammen med min mor for at se på en lejlighed. Men altså, kan du ikke finde en roomie eller sådan et eller andet? Jeg har bare hørt, at det skulle være ret så dyrt at bo alene. Og så i fucking Sydtyskland. Jo, men ja. Jeg ved det ikke rigtigt nu. Ej, altså... Det er bare så fedt for dig, Trine. Ja, men det er jo ikke mig alene. Det er jo lige så meget Jørgen, som har trænet mig, ikke? Så det er jo, altså... Jørgen har sgu da trænet os alle sammen. Ja. Kommer I til festen i aften? Hvorfor ikke? Fordi det er noget, vi har aftalt for længe siden, og det ved du også. Ja, men det tager kun et par timer. Sofia, kan vi ikke lege fægter? Det er jo fordi, det er noget, vi har lovet, at vi skulle komme og hjælpe til med at gøre klar. Du har også sagt, at du glæder dig rigtig meget til at se dem igen. Altså, det er jo mormor og morfars eneste guldbryllup. De bliver så kede af det, hvis ikke du var der.
har fundet det her smykke, som er Trines, og det er hende, der tager til Tyskland i aften, så hvis ikke jeg når at give hende det, så får hun det ikke. Kan vi ikke lige nå forbi og aflevere det? Du får 5 minutter, så er vi nødt til at køre igen. Angard! Hvad fanden laver du? Du ved godt, vi ikke må lege med dem der. Det er pisse farligt. Undskyld. Jeg vil bare gerne danse med dig. Ej, mor. Trine? Vil du sidde ned? I starten kæmpede jeg også ligesom dig. Gjorde du? Det tog mig lang tid at lære at tage chancer de rigtige steder. Er det rigtigt? Ja. Hvis jeg skal komme med et godt råd, så skal du være mere offensiv. Og så skal du øve dig på din udfald. Og så tror jeg også, du kan blive rigtig god. Tak. Det er så vildt med din nye klub. Altså, jeg tror virkelig godt, du kunne gå med til OL. Glæder du dig ikke helt vildt? Jo. Det er bare det med min familie, som jeg skal undvære, og dem jeg skal træne med er vildt dygtige. Jeg kender slet ikke landet, og det er bare... Du er jo fantastisk. Tak. Ja. Jeg fandt din halskæde ude i Ej, tusind tak. Ja, jeg tænkte nok, at du savnede Hvor er det pænt af dig. Ej, hvis min kæreste, han ville simpelthen blive så ked af det, hvis der er noget væk. Det er virkelig pænt af dig. Har du en kæreste? Mm. Det bliver også rigtig svært at skulle undvære ham. Det er også bare... Tusind tak. Det er virkelig pænt af dig. Jeg ved slet ikke, hvordan skal jeg sige tak til dig? Trine, oh my god, der er total krise. I bliver nødt til at komme med det samme. Kom nu.
De må virkelig undskylde før det her år, det vi faldt. Det var ikke meningen. Nej. Så jeg tænkte, vi ikke skulle danse igen. Fordi Det tror jeg er en rigtig dårlig idé. Nej, så lover jeg at holde balancen den her gang, ikke? Jeg bliver lige nødt til at tage den her, ikke? Vil du være sød og blive et øjeblik? For fanden. Okay. Jeg henter hende. Er der nogen af jer, der så over Trine igen? Nej. Jeg synes, jeg så hende gå ned efter øl eller sådan noget. Skal vi så prøve at bunde? Du lige snakke med dig et øjeblik. Hvad fanden er du gang i? Nå da, jeg vil ikke engang vide det. Jeg vil ikke engang vide, hvad fanden du har gang i, men jeg har set, hvordan det går, du klør på Trine. Prøv at høre, det skal du ikke blande dig i. Det skal jeg i allerhøjeste grad blande mig i. Forstår du det? Trine, hun er en af de bedste fægter, jeg nogensinde har haft, og hun skal ikke forstyrre sig et eller andet. Din du render rundt og laver. Stop nu for helvede! Det er for sjovt, det her, Sofia! Sofia, for helvede, vi skal gå nu. Kom så. Kom så. Det havde jeg simpelthen ikke forventet af dig. Det er sgu da også din familie. Stop bilen. Far, stop bilen. Ja? Stop bilen! Stop bilen, far! Jeg skal ud! Stop bilen! Nej. Du har ingen ryggrad. Fuldstændig udlagt. Du har ikke en chance for at komme tilbage. Trine? Jeg skal lige snakke med Trine et øjeblik. Hallo? Ved du hvad, det tror jeg, vi har talt om. Sofia. Nu står jeg lige her og taler med Trine, ikke?